I dag der holder vi Blå Mandag her i Djurs Sommerland, og vi har besøg af en masse glade konfirmander. Er I klar til Blå Mandag? Hvordan er det at holde Blå Mandag i Djurs Sommerland? Det er en kæmpe fornøjelse. Der er mange forlystelser, de er gode, og alt det spiller bare her, det er mega fedt. Har I prøvet noget indtil videre? Ja, vi har prøvet en hel masse ting, og ja, det er selvfølgelig rigtig sjovt, for det er Djurs Sommerland. Hvad har været det bedste så? Jamen, vi har ikke prøvet droptårnet nu, men vi glæder os rigtig meget. Men indtil videre, så synes jeg personligt, at Dragkongen. Dragkongen, hvad siger du? Jeg har prøvet droptårnet. Hvad siger I herovre? Hvad er den bedste? Droptårnet! Så der er mange forskellige holdninger om, hvad der er den bedste. Men skal I ikke bare ud og prøve nogle flere forlystelser? Jo, ud og give den gas, mand! Ud og give den gas! Vi er jo på Blå Mandag her i Djurs Sommerland. Ja, det er virkelig fedt. Det er mega fedt. Vi skal tage op i piraten nu. Det bliver meget fedt, mand. Det er jo Djurs Sommerlands højeste rutsjebane. Det er det faktisk. Der er en kø, det er bare lækkert. Hvis der er nogen af os, der skriger, gutter, hvem bliver det så? Det er Malte. Malte. Ja, det bliver Malte. Så kører vi op, mand. Nu er det snart droppet, der kommer. Ja, det vil jeg sige. Det er 10 og 10. Hvad har I lavet i dag? Vi har været op i... Først startede vi med Dragkongen, så gik vi til tieren. Og så gik vi... Hvor gik vi så hen? Jeg ved, hvad den her er med... Og så gik vi i Dinosaurland. Og så var vi i den der båd, den der svingebåd derhenne. Og så kommer vi lige fra Thors Hammer. Hold da op. Så jeg fornemmer lidt, det er alle de vilde forlystelser, I skal prøve. Ja. Har I så været oppe i den nye heroppe, El Grito? Nej, det er den, vi skal op til. Og nu skal jeg lige høre en ting. Nu har I de her lyserøde cowboyhatte på. Hvorfor har I det? Fordi at det så vi nogen... Jeg så nogle hatte, og synes jeg, vi skulle gøre det. Fedt. Jeg har set mange med dem herude, så det kan godt være, det bliver sådan en ting, at... Trend. I er med til at starte sådan en trend med de lyserøde cowboyhatte. Ja. Det er fedt. Og I har købt den her i Djurs Sommerland? Ja. Hvorhenne? Nede i Cowboyderland. Nede i Cowboyderland. Ah, men det lyder bare godt. Jamen, held og lykke med at prøve El Grito så. Den er mega sjov. I skal glæde jer. Ja, det gør vi. Bobler. Fedt, og det er rimelig gode til, må man sige. Tak. Hvad er I herude til Blå Mandag i dag? Ja. Fedt. Hvad for en skole kommer I fra? Mønsted Skole. Mønsted Skole. Hvad har I lavet indtil videre, udover at lave mega mange sæbebobler? Spist alt for meget pizza. Og det er godt. Hvordan vil du rate den fra en skala fra 1 til... 9 ud af 10. Ja. Det er da rimelig godt. Har I prøvet noget forlystelse også? Ja. Hvad har I prøvet? Jeg har prøvet hønsejagten og de der motorcykler. Motorcykler, ja. Og så... Ja. Fedt. Også de der både der med en cykel, de der cykelbåde. Det lyder bare hyggeligt. Vi har prøvet sådan nogle tieren og dragkongen. Ja. Dragkongen og tieren. Ja. Hvad er jeres favorit indtil videre så? Tieren. Har I prøvet den flere gange? Ja, to gange. Hvad med den nye? Nu kan I se, vi har vores store nye droptårn derovre. Ja, skal I prøve det? Ja, senere. Hvad har I af forventninger til den? Ja, den er så vild. Okay, crazy. Er det jeres venner? Ja. Og de kommer der med de lyserøde kopperhatte. Sofia, vil du gerne interview? Skal I andre også have lyserøde kopperhatte så? Ja, det skal vi. Hvor kommer I fra? Silkeborg. Silkeborg. Er det fedt at være i Djurs Sommerland? Ja. Ah, men det er godt at høre. Hvad er planen så for i dag? Hvad skal I lave? Prøve det hele. Hygge os. Meget ud i Djurs Sommerland. Ja. Så planen er simpelthen at prøve alle forlystelser. Alle 60 forlystelser. Ja. Vi har lige fundet gutterne her fra Vester Skole i Silkeborg, og I vil gerne afrunde vloggen. Værsgo. Tak fordi I så med. Og husk at like og subscribe.